Hej og velkommen til World of Warships Closed Beta EU, som vi kan se. Det er jo fordi EU-serveren. Ja. World of Warships er nu gået i Closed Beta. Jeg har været med i Alpha siden slutningen af januar. Plus jeg også har været med i begge beta-weekender. Vi kan se her, det er inde i en sanger, jeg kan lige udtale af standardskibene. Det er TS-skibene. Vi har fået noget af vores ting over fra, hvad hedder den? Fra Alpha-serveren taget med over. De resatte serverne her for en uge tid siden, tror det var. Der resatte de Alpha-serveren for at gøre klar. De har vist snakket om, de stadig vil køre Alpha-serveren siden af os. Men de resatte i hvert fald Alpha-serveren, og så gør klar nu. Der har meget stigning blandt andet sammen med AJ Winter sammen. Jeg tror også, vi har kørt derfra lidt med englænderen der. Vi har lagt og grindet lidt. Så vi er oppe i Mukonen, som jeg nu kalder den. Mjokonen her. En tier 8 cruiser fra Japsernes side. Eller japanerne, nu må ikke sige Japsernes, så bliver YouTuber, at hun bare sure. Ellers så kan man se, så har vi standardskibene her, eller to starterskib. Det er heldigvis det amerikanske Ariane, som I kan se her. Den har to guns op foran, og så har den en, to guns om bagpå os. Det er sådan en fin lille fiskekutter her. Ganske hyggeligt lille skib. Så har vi japanske, undskyld, har den japanske Katorien. Den har kun et turret foran, så den så to, hvad hedder det, kanoner på jo, i det ene turret. Så er der noget videre bagud, så har den så et turret mere om bagpå, også med to kanoner. Så det giver det samme, bortset fra, at den kun har to turrets. Turrets er ikke styret, som er rart. Alle turrets prøver at sigte efter det område, hvor du kigger i, så vidt muligt. Altså hvis de ikke kan ramme, så kommer de bare så tæt på, de nu engang kan. Så det er ikke sådan, at hvis jeg, lad os sige, hvad fanden er, lad os sige, der lå et skib herude, som jeg skød efter. Så vil den her kanon ikke bare tilfældigvis dreje herover bare for at være irriterende. Den vil dreje helt herover til, som meget den nu kan, for at være klar til at ramme det skib, hvis det er, jeg drejer, eller han pludselig kommer hen i rækkevidde. Så har vi så Mjokon her, som jeg er oppe i tier 8 cruiseren. Der kan vi se, vi har tre turrets foran. Det høje her, to små. Det her turret 3, som den nu hedder, den bliver blokeret. Den kan ikke skyde direkte fremad, fordi de andre turrets er i vejen. Det synes jeg er konstruktionsfejl i skibet fra tilbage fra japanernes side, dengang de nu byggede det, men ja. Det mener man åbenbart ikke var nødvendigt, men vil selvfølgelig også gerne have bred side til skibet. Nu kan man også sige, at de skød på større rækkevidde, end vi andre gør jo. Kan man sige, så ja. Så har vi de to, hvad hedder det, ting heroppe, tossetingene. Så har vi et scoutplan, det er der nogle af skibene, der har. Lidt afhængig af nation og tier. Men vi har et scoutplan, hvis nu, det flikker så bare kredser i en radio, sådan nogenlunde omkring mit skib. Som I kan se dem lidt, når jeg starter en kamp. Så ligger jeg fjollet rundt der. Og så har vi så her noget, som I kan se ind under skibet her, vi kan se hele vejen igennem også. Der har vi torpedoer. Det er fordi den her torpedo, den her lille cruiser. Og plus vi så har to turrets bagpå igen med to guns mere. Hvis der er nogen tænker på, hvor store guns er, hvis der er nogen tænker på i forhold til World of Tanks eksempelvis, så kan man sige, at alle dem her, det er 203 mm, så det vil sige, det er en jævnt stor gun. Den er jævnt stor, kan vi sige sådan. Og så har vi så vores secondary armament, som vi kan se, vi har 4x227'ere. Det er dem, der sidder her. Det er sådan nogle små autocannons, der skyder sig selv, som ja, lidt ligesom, jeg ved faktisk ikke, World of War planes, hvis man har en co-pilot, altså om det er så bare en AR, der sidder og skyder lidt med den eller noget. I hvert fald der, så sidder der et par punktoner til ens fly her. Men det er i hvert fald garagen der, det er ikke premium garagen, kan jeg lige sige. Det er bare standard garagen der. Og fed garage, som jeg har sikkert også nævnt i World of Tanks, dengang jeg spillede det samme stilling blandt andet. Det kunne være fedt, hvis den tog ud fra de skib, man havde i en tanker, og så lagde dem her rundt omkring, ligesom battleships, eller skib, de lå i virkeligheden. Så kan jeg finde det åndssvagt luftskib, hvor det er flået hen? Det er flået væk. Der er et luftskib, der gang imellem kommer hen over bjergene, og så flyver hen over havnen her. Det er ganske sådan, det er fedt lille detalje, der er sådan nogle små ting, der bevæger sig. Og også havet bevæger sig en lille smule. Når vi så går videre nu, når jeg nu går lige nogle moduler her. Altså man kan se, hvis... Ja, vi kan lige tage den fra den her egentlig, for at gøre det nemmere. Hvis ser, at man kan stige i rang, man kan se, de har ikke unlocket hverken tier 7 eller tier 8 endnu. Så man kan ikke bruge til noget. Men man starter selvfølgelig som tier 1, hvor man kun kan spille co-op battles eller training rooms. Så i tier 2, når man har fået nok XP, det tager et par kampe, en eller to kampe tror jeg det er højst. Så unlocker du random battles, altså mod andre spillere. Og så credit bonus selvfølgelig også, der får du nogle penge for at nå det level. I rang 3 der får du så de daily missions unlocked. Og så ja, det er meget smart. Rang 4 der unlocker du free experience, så du også begynder at kunne bruge det. Det er noget man unlocker rimelig hurtigt op her, det bliver nok også justeret lidt tror jeg, men ja. Det er igen også, hvis de laver accounts og cross, så de også kører sammen med World of Tanks, så er den free XP, den giver heller ikke nogen mening, at den bliver unlocket level 4 her, men du stadig kan få det over for World of Tanks jo. Men det er i hvert fald, altså jeg har 5% af ens XP, man kan convert det, og så får man 3000 free experience, som regel hjælper med at lige booste en skib lidt op. Ship Commander, altså kaptajnen, får man i tier 5, eller rang 5, hvad man nu skal kalde det. Den får man her, og det vil så sige, at kaptajnen bliver så bedre at lære skills, ligesom i World of Tanks, men nu der er kun et crew på skibene her. Altså man har jo ikke både maskinchef og alt muligt pjat over det hele. Der er en enkelt mand på hele skibet. Det er one man army.
Og det er så commanderen her, han er den eneste, der lærer skills. Og der får han nogle skills løbende, som man også tjener XP op jo. Plus man får 50.000 credits, som jeg skal se her. Rank 6 op, unlock det, der hedder upgrades. Som gør, at vi kan opgradere forskellige ting, sætte ekstra moduler på skibene. Plus vi også får en credit bonus netop til at kunne smide lidt upgrades på en skib. Og summary, det er så bare, ja, det er 22 battle siden. Her for nu siden, der er de reset, hvor meget damage er der ud. 500.000 damage, ja, det er ikke vildt god stats lige nu, altså. Det er lidt noget, lala. Men så går den under skibet igen, her for eksempel Yorkoen her. Der kan man se, at standardskibet, den har selvfølgelig sin guns. Sin gunfire control system, den så altså skrovet. Nogle har torpedo, andre har ikke. Og så har den selvfølgelig sin motor også, det er jo klart. Nu skal lige lade være med det der. Så ud af det, så er det som regel nogle ting, man kan opgradere. For eksempel her på Myokonen, der kan man opgradere den skrov. Den har, det oprindelige skrov, den havde, det er et 1936 skrov, der er den oprindeligt bebygget. Så kom der nok en anden en, jeg ved ikke lige, hvad den har heddet. Der kom en anden Myoko, en ny opdateret udgave i 1941 med et bedre skrov. Og så i 1945 kom den final version, eller det er i hvert fald den final version, de har smidt med her i spillet. Og mit bedste bud er, at det giver noget lidt forskellige armer og ting. Vi skal se, hvis vi vælger den her. Vi ser, jeg mister noget liv på det. Jeg mister mine to torpedo tubes. Jeg mister min anti-aircraft, der mister en del der. Så og der, det er godt lige det, at man kan sidde og se stats change. Altså de steder, man kan også se, hvor meget den effekt over i forhold til ens stats herovre. Jo, lige den her. Fordi man kan se her, så kan man se for eksempel survivability vil gå 5 ned, torpedoes 20 ned og AA Gunners 18 ned. Og det synes jeg er fedt. Og det her, det er ret, jeg kommer lidt til at tænke på World of Tanks, for der har de nemlig snakket om, at de vil lægge nogle af kampvognene sammen. Fordi for eksempel som, hvad fanden hedder den? Panserkampvognen, AUS-B'en. Der var både en AUS A, en AUS A Porsche og en Bentley og Continental og Kraften, Ferrari og alt muligt pjat. Der var 1000 forskellige udgaver af samme kampvogn på grund af forskellige skrove. Eller kan også rive, hvad man skal kalde det. Så der var forskellige udgaver, og det er så til, de har valgt at tage med her i spillet. Jeg ved ikke, om det kommer med i World of Tanks. Jeg tvivler lidt på, for det har nok været et ret stort arbejde. Og så kan man se det, jeg snakker med de her moduler, man kan opgradere. Der kan jeg faktisk gøre som en torpedo tube modification 1. De repairer hurtigere, hvis de bliver skudt i smadret. De bliver ikke så nemt skudt i smadret på det skib her, fordi de ligger inde bagved. Selvfølgelig kan det godt ske, men det sker ikke så tit i forhold til dem, der har udenbords. Minus 20% chance of critical damage til torpedo tubes. Det vil sige, de både reparerer hurtigere, hvis de endelig skulle gå hen og blive smadret, men det er også mindre chance for, at de bliver smadret. Der er selvfølgelig også noget main battery her. Der er mindre chance for, at mit ammo rack, eller jeg bliver ammo racket, altså mit magasin. Det sker ikke så tit i spillet her. Jeg vil sige, det sker ofte i World of Tanks, vil jeg mene, men det kan ske, altså. Du vil sige, et heldigt skud fra en tier 1, der kan one hit KO en fucking Yamato's tier 10 battleship fra Japsen og så videre. Så det kan sagtens ske. Og så også noget med anti-aircraft guns, hvor godt de rammer og så videre. Og så kan man jo selvfølgelig fortsætte hele vejen op til alt muligt forskellige. Der er nogle forskellige ting. Man behøver ikke nødvendigvis at købe dem her først, de fields 75. Man kan godt starte med dem til 600.000, men jeg gider ikke lige smide dem på, for det er jævnt mange penge. Altså jeg vil, ja, hvad er det? 200, blablabla, det er 400, 1,4 millioner. Ja, altså 1,5 millioner cirka, jeg vil bruge, så vil jeg stort set have nogle penge tilbage. Så det jo, altså, jeg vil nok gøre det, når jeg får en top tier, eller når de får 100% balance credits i forhold til, så videre. Og så kan vi fortsætte den her i en tekstrad. Vi kan se, vi kan starte med det russiske tekstrad. Nej, en premium sheep. Den fedeste feature i spillet her, det er det her. Det er godt nok lidt, det er lidt sort-hvid af det. Men det er, når man sidder og ser på et skib, om det så er, ja, den ene eller den anden, det er lige meget. Så kan du sidde og se det inde i garagen. Så kan du sidde og se her, den har en gun der. Jeg ved så ikke, om vi kan styre alle guns der. Muligvis. Så kan du sidde og se dem inde i hangaren. Havnen. Så du kan gå ind og se på de skib, du egentlig godt vil have, hvis vi, lad os sige, lege aircraft carriers, de er også med. En Essex class. Der ligger en over i New York, jeg helst sige, hvis nogen skulle komme forbi en dag der. Der ligger sådan en lille aircraft carrier, så kan man sidde og se på den. Man kan se, det er lidt sort og hvid, fade ud ting. Men der kan vi igen se opgraderinger på aircraft carrierne. Vi har de forskellige mods, altså det er flight control, det er hvilke squadrons vi har, hvis man siger sådan. Altså her, for eksempel, vi har to torpedobomber og tre torpedo runs og tre bomber. Kontra den her for eksempel. Der har vi så fire fighters og en enkelt bomber. Så det er igen lidt, hvad man vil bruge. Altså en, lad os sige, det var en CV, hvor man måske, lad os sige, man har to carriers, eller tre måske, det ved jeg ikke. Når det engang kommer klanen og sådan noget også. Så ville det måske være meget smart at have en som ham her med en helvedes masse fighters på, til at fjerne modstanderens fly. Fordi hvis modstanderens aircraft carrier ikke har nogen fly mere, så er det bare et stort klods i vandet. For jo, den er fandens hurtig og manøverdygtig. Den har bare ikke særlig gode guns. Altså jo, den har et par små guns her, vi kan se. Men det er jo kraftigt, altså det, ja, det er lol-traktor og guns jo. Så de er ikke meget værd. Så har vi selvfølgelig også Des Moinesen her. Cruiseren, den amerikanske cruiser top tier. En gearing. Destroyer. Og så har vi selvfølgelig vores premiumships, de ligger herude i siden lige nu.
Jeg ved ikke, om de kommer nok til at komme lidt længere ud, når der kommer battleships også med. Men der er i hvert fald en lille Albani. Ha, så skal man lige til Fyn og få en Albani. Nå, fuck it. Og så en Atlanta her, T8. De har ændret lidt på prisen, de har prøvet at fintune lidt. Og så er der selvfølgelig japanerne her, de har battleships, de har ikke aircraft carriers nu, de har battleships i stedet for. Så der har vi for eksempel den store frygtindgydende Yamato, som ikke klarer det skide godt i virkeligheden. Man skal ikke sige det sådan. Men der kan man se her, altså, hvor stort skib det er, og hvor store guns det er. Igen, hvis nogen tænker, ja, no, det var ikke så godt. Artillery, der var den. Det er 460 mm cannons, det er kraftigt, altså for helvede, den skyder med 100 for satan, altså. Ej, det gør den så ikke helt, men det er en jævn stor gun, skal vi ikke sige det sådan. Og igen, så kan man også se den sidearmer her, altså den anti-aircraft og sådan noget. Den har jævnt mange kanoner på, skal vi ikke sige det sådan. Om bagpå den også et stort tårn. Plus den også er scout planes. Den kan man ikke opgradere noget på. Det kan man på nogle af top-tiersene, og andre kan man ikke på. Det er lidt forskelligt. Så er der selvfølgelig også her en lille destroyer, Shimakasen. Ja. Den vil lige bruge det, hoppe ind og se på her. Den har et par guns. Ikke vilde guns. Så har den dem her. Som, ja, vi kan ikke lige få lov til at zoome længere ind nu. Men det er torpedoer, vi kan se, hvad der er. 1, 2, 3, 4, 5 rør. 5, 10, 15, mange. Så den har 15 torpedoer, og som, det er så godt nok dobbeltside. Jeg er ikke så glad for skib med dobbeltside torpedoer. For det problem er, hvis jeg sejler midt imellem en helvedes masse modstandere, så lad os sige, at jeg skyder med den her, bruger alle dens 5 torpedoer. Du kunne skyde salver fra et tårn ad gangen, hvis man siger sådan. Så skyder dens 5 torpedoer afsted i den her retning. Så for det første, alle de andre to tårne vender i samme retning, fordi de også vil prøve at kigge den vej. Jo. Den vej jeg sigter også med mine normale cannons. Problemet er så også, at hvis jeg skyder alle mine tre af i en side, så har jeg ikke noget i den anden side lige pludselig. Så skal jeg til at vente i 20 år, så du kan have noget frem og tilbage. Det er det, jeg godt kan lide ved Miyokun. Den har indvendig, så den har i hver side. Så ja, den har så ikke så mange, men den har tilgængelig i hver side, så det kan jeg godt lide. Så har vi Senjoen, som jeg er på vej op mod. Vi kan se her, jeg er med Miyokun. Jeg så også lige den måde, den viser det med XP på. XP-mæssigt, hvad man, og credits-mæssigt mener det er. Hvad man har råd til. For den her har jeg råd til at research op til, og den her den har jeg selvfølgelig allerede research igennem alt det pjat her. Men så har vi Senjoen, som er den, jeg kom op i før eller siden. Hvis vi lige hopper ud i snuden af den, som altid. Vi ser dejlige cannons, det er det skrammel her kan. Den har bare nogle cannons, sindssygt mange dejlige cannons. Hvad fanden er de overhovedet? Det er også kun 203 mm, til ligesom Miyokoen, men ja, den har så bare lige en del af dem. En del flere. Plus den også har nogle secondary i siden. Og så har den igen torpedoer nede i røven hernede. Og igen, de ligger inde bagved, og de er også dobbeltside. Det vil sige, der er torpedoer i begge sider. Og det er jeg bare rigtig stor fan af. Det kan jeg godt lide sådan noget. Det kan jeg rigtig godt lide. Nå. Kitakamen, det er premium ship, tier 8 premium. Der er en grund til at lige vise den her, for den er lige lidt speciel. Jeg havde den over på vores... Det var alpha serveren, før det var, de resatte den. Den har ikke nogen vildt kraftige guns. Til gengæld, når vi så kommer herned, så kan vi se, det er torpedotårnet det her. Bemærk vel lige, der er torpedotårnet begge sider. 4, 8, 12, 16, 20 torpedoer i hver side. Det vil sige, hvis du kommer ind i en kamp med, lad os sige, to af dem her på hvert hold, eller bare en på hvert hold, det bliver torpedo clusterfuck over det hele. Skideskæg, pisse svært at undvige. Meget, meget hyggeligt alligevel. Og så er det med Miyokun, hvis vi lige, det jeg snakker om med torpedoen igen. I kan se, de ligger herinde under, og de ligger selvfølgelig i begge sider, fordi skibet er så bredt. Og det er jeg glad for, men jeg tænker, skal vi prøve at tage en kamp nu? Kan vi ikke lige tage en k-battle? Jeg tænker random battle. Hvad fanden har de her fjerne? Ej, de har fjerne training rooms. Nå, fucking hell. Lad os tage en battle og se, hvordan det går. Det her det er så waiting screen ting, hvor man sidder og venter, leave queue, chat ting. Nu sidder jeg hygge her og snakker med folk. Der kan se, der er en helvedes masse noobs, havde sagt. Der er en masse, der starter ned i low tiers. Der er ikke så mange alfa-spillere ind lige nu, ligner det, fordi de fleste alfa er som regel oppe i toppen. De har den eneste tier 8 lige nu. Der er ikke nogen, der er nogen 7'er. Så det er nok også alfa, fordi jeg kan næsten ikke forestille, at nogen andre er nået op så hurtigt, fordi serveren har kun været meget kort tid nu her. Nu kan jeg se, nu kommer der lige nogen ind i kamp dernede under mig. Men det er også igen, altså problemet over på alfa-serveren var egentlig, at det var svært at motivere sig til at spille, kan man sige. Fordi du tit og ofte endte med at bruge sindssygt lang tid i kø. Fordi der var så få, der spillede. Så det var også sådan lidt noget lala, so to speak. Men ja, nu kan se, nu begynder så at load ind i kamp her. Nu må vi se, om de har fikset. De havde lidt et load-problem i... Nu skal jeg lige sætte min skærm helt rigtigt. Den irriterer mig lidt. Ja, nu skal jeg lige holde op med det der loaderi. Og det svarer ikke. Ej, hvor pokker det, mand. Så kan jeg sætte den rigtig i mellemtiden. Så load den igen. Der kan vi se, det er så loading screen her. Det er en fed feature, jeg godt kan lide. Det er den her op. Hvis jeg lægger mærke til, man kan se, hvor alle skibene ligger henne. Også inklusive platoonen. De vil være orange henholdsvis, hvis det er, lad os sige, de to er mine platoon mates. Det vil sige, man kan se dem, og så skriver den også, hvad meningen med dit skib er.
Det skriver, ja, det skriver nogen. Jeg cruise mission, fight enemy destroyers and cruisers, protect allies with anti-aircraft fire. Netop fordi jeg har sindssygt OP anti-aircraft på den her skib her. Men der må sige, det her det er så en simpel to baser, ligesom World of Tanks. Der er også nogle med fire baser og tre baser, men også stadig der. Der er også nogle encounters, hvor du har en enkelt base i midten. Men ja, det er så her, vi kan se, at vi har været 1, 2, 3, 4 mange. Nu vil jeg sige, nogen af dem er begyndt at sejle, så det vil sige, at vi har startet. Nok gider nok ikke lige over den, fordi den er lidt træt. Men der kan se her, man kan også gå nogle timer, men så kan man se præcis, hvor de sejler. Der står tier, der står helt lortet. Man kan se, at jeg er den eneste, der ikke er lortet endnu. Men der ser der er nogle platoons over på den anden side også. Og tactics, den kommer nok i CV, så jeg kan, som FC, hvis det var, at det er det, vores tactic, vi gør sådan og sådan og sådan. Men hvorfor starter den ikke? Kom nu i gang for helvede. Lortet spil. Nej, det må jeg ikke sige. Jeg synes virkelig, det er et fedt spil at være med i Alpha E. Også allerede beta weekend. Allerede tilbage i december, den beta weekend var der. Det er så fedt, altså. Jeg synes, spillet er simpelthen så fedt. Og det, nu, nej, jeg er ikke fanboy af Wargame, jeg synes tit ofte, de er nogle gorillaer. Men lige her, det var, der den skulle fortjene, synes jeg synes simpelthen, spillet er så fuldført, som det er. Det er et kongeskib-spil. Når man så ser, som en sejler lige nu. Ja, nu træder han væk. Jeg føler sgu med ham, jo, hun er ham. Ja. Nu skal jeg lige dreje rundt her. Nu kan okay, det der fungerer nu, tager lige musen frem igen her. Der kan man se, at man kan sætte ens rudder til at holde en vis kurs, så den bare for eksempel bare bliver ligger og drejer cirkler. Og det samme med ens ting. Fart, og det er bare W, så trykker du bare et skridt op på farttappen, so to speak. Måske lige, jeg tror, den lå den AP i stedet for. Så lad os se, den der vej, det er perfekt kurs, er det ikke snart efterhånden? Der kan man også se nu på map, der er kontinuerens kurs, men symboliseret med den hvide streg her. Det er den måde vej, man vil sejle, kan man sige. Men ja, nu kan vi se, nu begynder at blive spottet nogen. Jeg sender mit fly nu. Det er det fly, der er hernede, vi kan se. Drej lige over kameraet lidt over. Så kan vi se, så drejer den ud. Og så siger den så, nu siger den flyet allerede lidt. Det er lidt der. Og så har vi så min scout, som man også kan følge på mappen. Den ligger og flyver rundt her og hygger sig. Ja. Selvfølgelig kan man se, at jeg ligger og drejer med min guns og min torpedo. Det er på lige nu sidder den og fokuserer på ham. Fusion derovre, en battleship. Som vi kan se på symbolet også. Jeg skal skyde den retning her for at ramme ham. Men det kan jeg desværre ikke lige nu, fordi jeg kun kan skyde, jeg er stort set baglæns på det her. Så er det værd, så er det måske lige kigge over på ham der. Fyrus er som ham, han er også alfa-tester. Ja. Ja, så kan man så se her nede i bunden, der har man ens ting, hvor man kan loade ens kanoner. Nu skal jeg nok lige holde lidt øje med, om jeg skal til at skyde noget og undvige noget op foran mig. Ah, der er ikke nogen noget. Men så kommer ham så en sniper mode ting her. Nu kan se, nu ligger han og sejler der, så tager han på grunden. Det tror jeg sgu, han gør. Det gør han forhåbentlig. Støder han på grunden, eller gør han ikke? Jo, det gør han der. Så skyder vi en fuld salve efter. Nu er jeg detektet. Nu nåede jeg lige for skudt salve af. Lad os lige holde øje med ham. Han er på 31.000 HP lige nu. Jeg tænker mig. Ja, nu kan det ikke til mig. 31.000 HP der. Mest ikke det i alverden, som jeg crittede ham lidt. Jeg ved ikke lige, så ikke lige, hvad det var crittet på ham, men jeg crittede et eller andet på ham i hvert fald. Nu ligger ham der stille og skyder, fordi han er en gorilla. Det er det dummeste, du overhovedet kan gøre nogensinde. Aldrig nogensinde ligge der stille og skyde. Simpelthen for dumt. Nu kan jeg se, nu skal man så lige være lidt ops på, der er bjerge, som ikke altid, man ikke altid lige kan skyde over. Nu skal de se her, vi er nogen under klæder bjergene, lad os skyde lige der. Så skyder jeg så en fuld salve mere. Jamen jeg sejler bare lige videre, det er lidt nemmere. Jeg hader at ligge stille, det er dumt af helvede til. Lad os lige se, hvordan den går herovre. Ramte lige røven på ham der, 2000 damage, han er næsten død nu, så det... Han skulle gerne dø af de der skud, hvis de ellers rammer. Ah, så overlever han den Phoebus. Så er det værd, jeg kan få ham, når han kommer rundt omkring her igen. Men ellers så har man selvfølgelig også repair hernede og Y. Knappen herover, den der anti-aircraft ting, det er til anti-aircraft fire. Hvad fanden er det, der skyder på mig? Aoba, Phoebus og hele bunden død. Han død? Ja, han skulle dø. Den er, man ser, hans lige ligger der og skal i gang med at sænke ting. Jeg fortsætter lige ud og hjælper herude med vores gongo herude. Vi ser, vi har også en fuso lidt længere ude der. Jeg har desværre ikke vinst det her. Man kan se, når man kører helt op, så kan man se, når man holder alt ned, så kan man se her, hvor lang tid det tager for skuddet at lande de 10 sekunder. Og det er 15,5 km, nu falder det så, fordi jeg kommer hen over et bjerg. Men det er så min max range lige nu, det er 15, cirka, ja, cirka 16 km ramme på afstand af lige nu. Jeg er ikke glad for den smoke screen derovre, fordi vi har ikke udenbart haft nogen... Vi har ikke udenbart haft nogen destroyer derovre, ergo så er det højst synligt ikke ham. Det er ikke ham, der er smoke screen. Jo, han er sgu været den vej. Nice. Nå, jeg fortsætter i min lille hygge, og jeg skal fandme ikke være derovre. Det kan de ikke finde ud af. Jeg skal i hvert fald ind og hygge mig her. Jeg tænker, jeg cutter ind her i banen her. Så cutter jeg lige ind i smoke screenen. Prøv bare, jeg så nogle torpedoer lige før fra en af dem. Jeg ved ikke lige, hvem fanden det var der. Har de en Myoko? Hvad har de? Nagato, Cleveland, Pensacola, Kong og Fuso. Næh, ja. Jeg er detektet. Mayday. Det kan godt betyde, at der ligger noget derovre så. Jeg skal bare ind, og det er nu. Ah, det er deres Fuso, der ligger der nu. Jeg er bange.
jeg vil tage et fly, siger den. Der er sgu da ikke nogen fly nærmere mig for helvede spil. Hold op med det pjat. Og han ligger dernede, det er vores lille faggot. Eller fader gut, så ved han. Det er egentlig oprindeligt sikkert. Dejlende sk... Dejlende... Ja, det skal... Nu bliver jeg nødt til at sejle. Nu bliver jeg nysgerrig. nu bliver jeg overmodig. Ja. Nu kan jeg lige nu... Ja, mit skavplæne er der. Der er flyvet mit skavplæne. Jeg prøver lige nu at dreje min gun til nøjagtig side. Nu kan jeg se min antiaircraft, man kan også høre dem. De skyder på ham, scoutplanen derop. Og nu mister jeg visuelt på ham. Jeg tager lige et lille sving ud her. Jeg føler ikke rigtig for at sejle ind i den tog der, for jeg er ikke 100 på, at det er vores egen, der har lagt den. Jeg prøver lige at kigge lidt. Nogle gange kan man se henover deres... Man kan se der, hvor røgen kommer fra, altså skorstenen fra skibet, hvor det er, man lukker røgen ud igennem. Det kan man samtidig se, og det er... Jeg ved ikke, om det er en bug i spillet, eller om det er bare fordi... De lige vil finde ud af, hvordan de egentlig tænker sig at gøre det. Det er et lidt dumt feature, fordi så kan en destroyer gemme sig så nemt. Men man kan sige for eksempel, nu kan jeg lade os lige at smide nogle speeder på ham der og Fusun derovre. De vil skulle søge i den retning her. Det, der kommer de jo ikke nogen vejen her. Nu skal jeg lige ud uden omkring et par øer her og holde om de to tosser der. Hvem fanden er det? Er det par? Nej, dem kender jeg ikke. Det er ikke udenbart alfa-tester. Selvfølgelig, jeg kender langt fra alfa-testerne, men ja. Det er ikke udenbart alfa-tester. En Fusun. Hvorfor er han om bag bakker? Forbandet bøs. Nu skal jeg lige undgå bjergene her. Der er også et anti-collision system på. Faktisk er det lige der. Nu er den blevet aktiveret. Fordi jeg kommer ekstremt tæt på at ramme noget land. Det vil sige, at jeg kan dø. Er det noget pis? Og så nogle gange retter den selv op, og andre gange gør den ikke. Det er lidt, hvad den lige føler for. Om den gider hjælpe en eller ej. Den bare skal være træls. Nu skal jeg lige få drevet rundt her. Nu kommer de to. Ham derude kommer som Fusun og Kongo. Det er jo sådan en lidt dårlig kamp at vise det her, kan man sige, for der er ikke rigtig sket så meget. Hold nu kæft, jeg er ikke ved at sejle på grund for helvede. Der er ikke noget bjerg i miles omkring her. Det er også, jeg godt lige at se, at skibene, de krænger, når der er, du drejer, for eksempel som jeg lige gjorde her. Er det sådan, at jeg hælder til den ene eller anden side, netop fordi de er så store og tunge, som de egentlig er, når de går i fuld drej ting. Bum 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 bum. Vi ved ikke, hvor der er nogen ud over, at de har en battleship der og en... Cruiser der, og så et battleship der, det vil sige, vi mange... Der er et battleship, jeg ikke ved, hvor jeg er, og en cruiser, jeg ikke ved, hvor jeg er. De har heldigvis ikke nogen destroyers. Det er jeg glad for, fordi jeg er bange. Jeg hader destroyers. Destroyers, det er trekanterne. Det er de små trælse torpedobåde, so to speak. De er pikke nederen, fordi for det første, de laver det der røgslør, så kan du ikke se en skid, om du så ligger oven i dem. Du kan risikere at sejle ind, inden du lukker op der, de er der. Det skal de have fikset. Jeg ved også, en ting, de arbejder på, så det er fint nok. En anden ting er, at de er så pikhamrende hurtigere manøvredygtige. Eller, nej, de er ikke hurtigere end os andre. Men de er bare manøvredygtige, det er der problemet ligger. At de bare ligger og sejler over det hele. Jeg skal pisse irriterende. Jeg tænker, nu skal vi altså lige ned og have fat i ham her bøssen her. Der er vi så hørt, nu kommer scouten hjem. Han kommer bag mig her et eller andet sted, han flyver lige der. Det er min scout ham der. Det var så lige min gunst der. Det er min scout, der er på vej til hjem, eller også der kommer der. Jeg tror, det er en af mine scouts. Det er vist ham, der kommer ved lande der. I virkeligheden lander han ikke på skibet. Der lander han på, hvad hedder det... Jeg skal lige dreje min gunst her. I virkeligheden lander han ikke på skibet, der lander han bare i vandet ved siden af, og så lægger skibet selv og samler ham op, jo. Fordi det er et scoutplane, der aldrig flyver under kamp. Jeg tænker, hvis det ligger et velplaceret skud der, om det var nok til lige at ramme ham ind i snuen. Jeg skal lige holde om, hvordan jeg sejler. Ja, det er jo sådan cirka over det hele. Lorteskud. Fuck, jeg skyder dårligt i dag. Fuck, de har nerfet AP. Kom nu før bakken. Nej, det nåede jeg ikke. Det er problemet med, som I, der så man faktisk et eksempel på det. Jeg kan ikke se, at der er en bakke foran mig, hvis jeg ikke vidste det. Det vil sige, det der tvang mig til, at jeg kom til at skyde, kan man så... Altså, nu vidste jeg godt, der var en bagter, så... Nej, jeg kan ikke nå sådan ind der. Nu vidste jeg godt, der var en bagter, så derfor kunne jeg bare lade være med at skyde, men det var et forsøg værd for, ligesom man ikke kunne nå det alligevel. Og nu må jeg sige, lægger også skyder AP. Normalt vil jeg også skyde AP så på så lang afstand, det er kun fordi, jeg er relativt god til at ramme, at jeg gør det. Fordi hvis de rammer perfekt, så kan de også bare ammo-rack ham, og så er det ligegyldigt, hvor meget liv han lige har. Og så for helvede lortebjerge. Nu vil jeg så godt lige snart have lov til at sejle ind, så vi igen kan den lortebase. Battleship, der... Cruiser der. Skide godt, det vil sige, vi ved præcis, hvor hele deres hold er lige nu. Så nu skal vi bare lige arme her og gorillaen her væk. Jakob! Hvilken pokémon hedder det? En skildpadde eller noget. Fucking hell, det er også lige meget. Skal nok holde op med skildpadder eller sådan noget. 16, det er fandme en lorteskud. Hvad fanden sker der med AP, mand? Men igen, også det, man kan se hernede, det er... Alle 5 turrets, jeg har, man kan se, når de er orange på den måde her, så er det fordi, de godt kan ramme, hvis jeg lige drejer lidt. Så vil jeg se, at det bliver 4'erne og noget, og 3'erne, de kan ikke ramme over den vinkel der. Nu skal jeg lige holde lidt øje med, hvad jeg går og laver her. Lad os se, han sænker sikkert farten lidt, det kunne lige ligne ham. Jeg kan ikke få torpedoer på ham, uden at jeg skal til at lave mystiske drej, og det er også på ret stor afstand af ham. Der lavede jeg 4.000 damage, det er sådan, det skal være. Så kører vi.
udenbart kunne det godt ligne, en gang med at dreje alle hans tårne lige nu for at fatte mig. Og der kommer en salve. Lad os se, jeg er på 36.100 lige nu. Lad os se, hvis nu han rammer. Au. Det gør en S. Det gør en lidt irriterende. Han er bare så godt skyder på mig sådan en fed bøst. Skyder vi bare igen, du. Det er så det, han har så forbandet lang reload time, som han nu engang har. Han retter op, han laver noget, han manøvrerer. Han døde der. Nice. Det var så vores fuser derude, der kunne se, han havde stadig 16.000 HP, alligevel to fuser om bare. Like that, just fucked him into us, you know. In the D. Ej, no D's. Hvad fanden er der flyen her af mig? Jeg måske høre den lille mærkelighed. Jeg detected, what? Der kan du se, hvordan det ser ud, når det skibet det synker der. Det er fordi, det er udenbart lige, når den knækker over på røven eller noget, og det er så snuden, der er tilbage der lige nu. Hvad fanden er det tægt der? De har tre skib, de har helt deroppe. Den kraft, man ikke ser på den afstand, mand. Kraftet mig op ad bakken, mand. Ja, så er det den kabel. Se, vi har ham der fusen, han har så meget liv. Den anden ved ikke, hvor han er henne. Ah, der er hvad fanden er der skal opleve den hele noget? Se, så bliver han skudt ned. Hvor er pissen? Nå, vi skal ind og kappe lidt. Det er lige noget for mig. Det elsker jeg bare at lægge mig herinde. De er på vej med vores kapsel nemlig også, så... Så jeg skal bare ind og kappe i en fart. Jeg har ikke... Spørgsmålet, om man skal prøve at sejle op eller ej. Jeg tænker, jeg lægger mig ind i lære den her ø. Nu skal jeg lige tjekke, hvor capsulen her præcis den går der. Så går den ind igennem øen og ud på den anden. Så det vil sige, at jeg skal bare lægge mig sejle direkte ind i den ø her. Fordi så kan de nemlig ikke ramme mig derovre fra vores capsulen. Så nu skal jeg lige ind på bagsiden først. Men sådan er, nu er jeg egentlig inde i capsulen. Og så kan jeg nemlig ikke fjolle rundt herinde. Altså, det er ikke ligesom i World of Tanks. Altså, der må man som regel heller ikke stå stille, men... Du må aldrig nogensinde bare tænke på at lægge dig stille her, medmindre du ligger i en aircraft carrier langt helvedes væk, eller du, ja, det ved jeg ikke. At der ikke er nogen i milesomkreds, du ved, der kun er et skib langt væk fra dig. For ellers så er det en sikker død, hvis du ligger uden at fjolle rundt. Nu skal vi se, ham der, hvad gør han? Han sejler bare. Tænker du, nej, jeg har ikke range til at skyde op. Jeg ser, kommer nogle skud der. Jeg tænker, man ligger i hvert fald inde bagved her, nu skal vi tjekke, for den sikkert skyld capsulen, den er der. Udenbart er, er den her en del af capsulen, så jeg lægger mig bare ind i øen. Så har jeg også mulighed for at have nogen til at sætte lige mit scoutplan op endelig. Så har jeg også mulighed for at bare dreje kanonen til en af siderne, hvis der er nogen, der beslutter sig for at komme og join os. Der er en af salg der, men jeg kan slet ikke, rigtig til det der. Se, de er 22 fremme lige nu. Nu så en... Altså ham, der ligger der, vores, hvad det med vores Kongo-ting, han skal altså lige decap lidt, og nu må den lige tage lidt sammen. Men deres decap virker ikke på samme måde, så bare fordi du bliver ramt og skadet, så er det ikke ens betydende med, at du også dør af det. Det kan lige så godt risikere, eller ikke risikere, det, ja, der vandt de så på cap. Lidt noget pis, men sådan er det. Der er jo lige så godt risikere, at det bare siger, pff, ja, sådan er det, det er det nye. Team score, jeg lavede ikke så meget, jeg sejlede sådan, jeg nåede at komme ud med alle ting, men der problemet lå, kan man sige. Plus jeg også er furious, altså man er fandme beast. Men den måde decappen fungerer på, det er, at hvis jeg skyder dig, eksempel, eller en random, det er ligegyldigt, hvem fanden der kapper, hvis jeg skyder bare ham, der kapper, så mister han ikke alt sin cap-værdi. Altså lad os sige, han har kappet 50% alene af ham. Han mister ikke samlet 50, han mister en smule af det. Det vil sige, at du skal konstant holde ild på ham hele tiden. Eller skyde på ham. Og der er en TSC, der er en alfa-test derinde. Så du kan ikke lave det der i World of Tanks, hvor du sidder med HE en lille lorte LOL-traktor. Og bare skyder på den ene skadertracker, på den anden skyder skadertracker, på den tredje skadertracker, og så er de decappet helt. Her der skal du for det første, du skal tænke over targets. Men du for det andet, du skal også sørge for at ramme og skade ordentligt. Du kan ikke nøjes med at bare ramme et skud og sådan nok. Du skal bare sørge for at få dem ned. Jeg kan godt lide det system her, fordi det er lidt træls i World of Tanks, hvis du har kappet 99% eller 100% der, hvor den lige står. Lige skal beslutte sig for, om du må få lov til at kappe eller ej. Og så kommer den lort der HS, der lige tager dit bælte. Det er simpelthen så idiotisk, det er. Der ville jeg bedre kunne lide, hvis så mister måske 2% eller den ligegyldige, så det. Men også noget andet, vi så, hvis jeg lader mærke til dig, blev skudt af ham, Fusun, hvad fanden, konge og ting, ham den store, ballertivet. At han skadede mig, for det var så gik i mig, men også at jeg mistede mit ror, tror jeg det var. Hvilket er, det er også det, du kan skade, critical skade både roret og motoren. Det vil sige, hvis roret, bliver skadet, så kan du bare ikke sejle med. Eller jo, det kan godt sejle, du kan bare ikke styre. Så kan du bare sejle lige ud og satse på, at du ikke sejler ind i noget. Og hvis, omvendt, hvis din motor bliver skadet, så har du så modsat problem bare, at du ikke kan, så dør din motor bare. Så stopper dit skib bare midt i det hele. Og så er du først for alvor på skideren. Og det er også derfor, man skal altid tænke sig lidt op, før man bruger en repair kit, fordi der er nemlig cooldown på lige nu. Du har ikke noget repair kit ligesom i World of Tanks, hvor du lige køber et, du tager med, og så kan jeg to med. Du har et, jeg tror det er 7 repair kits på en hel map, hele battle ting. Men du skal huske på, at der er cooldown på dem. Det vil sige, du kan ikke bare sidde og repair, og det vil også være dumt at bruge dem så hurtigt. Men det betyder i bund og grund egentlig, kan man sige,
Det er jeg godt. Hvad fanden? Fælles stilling, ikke? Nå, lov. Jeg tror han spiller. Nå, fuck it. Men det er i hvert fald er problemet med det repair kit her. Det er jo, der er cooldown på, så du bliver nødt til at vente til du lige er blevet ramt af alle skuddene, før du repairer. Fordi hvis jeg, lad os sige, jeg bliver skudt af to skib, så bliver jeg ramt den første, jeg mister måske min motorroer og der bliver gået ild i mig. Så repairer jeg, så to sekunder senere, der rammer det andet skib og smadrer det hele igen. Så har jeg ikke en skid mere, så kan jeg ikke gøre noget. Så er jeg allerede fortabt, fordi så ligger jeg bare der et eller andet sted, så dum ud. Så det vil være lidt noget pis, kan man sige. Men i hvert fald, jeg vil sige, ud fra det, jeg spillede i Alphaen, og det er alligevel jævnt mange kampe, plus i to B til weekender. Sindssygt fedt spil, ind og apply for det, ind og prøve at se, om I ikke kommer med. Og glæder jeg så meget til, at der kommer open beta, hvis I ikke kommer med. For det er så vildt fedt der. Det er vildt fedt, især når der er mange på hver hold. Der kan vi se, nu er vi på et andet map, det map, der hedder North. Igen, stadig base mod base, der er ikke så meget pjat der. Der kan vi igen se, at jeg ligger her, nu ligger jeg lidt tættere på alle de andre, ligger ikke helt alene. Team members. Har vi nogen, jeg kender? Lalalalalalalalala. Jeg tror ikke, jeg har set hans navn før. Ellers er jeg håndterne. Nej, ikke umiddelbart. Det var Baka, tror jeg, jeg har set før. Der vil så se tiden til battle starter, så kan man trykke start battle for at komme ind, ligesom i World of War Plains, mener jeg, også man skal gøre det. Og også det, man kan se, hvad hedder det... Potato? Nej. Det, man også kan se, eller kan gøre, det er altså, nu gad jeg ikke gøre det, før mit spil loader ikke så hurtigt noget op til jer. Men det, du også kan gøre, det er, når du, hvis du er i en kamp, når du ligesom i World of Tanks, hvor du bare sidder og venter. Jeg mener, både du kan dreje din turret, plus du også kan starte motoren og rådet. Det vil sige, du gør klar til præcis, hvor du er hen. For eksempel lige nu kan I se, mine bagerste to her, de er ikke drejet helt fuldt ud endnu. Det vil sige, at jeg vil bare være klar til, at alle mine gun skulle være den side her nu, så havde jeg allerede været klar i den anden. Skal se, jeg har en Cleveland der. En Cleveland. Cleveland over. Jeg justerer lige min kurs lidt for at undgå at ramme den ø derovre, hvilket jeg stadig er på gang med, men jeg vil bare helst ikke risikere, hvis han laver noget dumt nu, lige når det andet drejer til venstre lige nu. Ja, det gør han også. No promise, man. CB, det er jo så carriers. Jeg kan ikke huske, hvad det står for, men det er i hvert fald carriers, så meget kan jeg huske. Hvor fanden skal han hen, den store bass? Så brækker jeg sgu af og gør det solo. Der er en Kongo. Jeg skal ikke lege 1-on-1 på en Kongo. Jeg skal så lige dreje med min cannons her. Og nu ved jeg ikke, hvad ham der han er i gang med at prøve at lave. Så er det normalt ting. Sæt lige fly ud. Vi kan se Kongo der, han er på 17 km. Lad os prøve at skyde der. Det er helt sikkert for langt fremme. Nej, og dog. Jeg tror lidt, det er tæt nok på. Jeg ved det ikke. Vi kan prøve at se, om jeg rammer ham nu. Ja. Der ser jeg faktisk et meget stort problem lige nu. Det er det der lidt lag ting. Ja, vi ser ramt lige præcis for kort. De har lidt server lag ting, som er et relativt stort problem lige nu, kan man sige. Fordi som I så her, at jeg kan ikke vurdere, hvor han er henne, fordi det er, at hans skib lagger på den måde der, når det er på pause nogle gange. Og nogle gange også bliver tæt på. Au, for helvede. Hvad fanden blev jeg ramt der? Nå, det er nok ramt der bøssen lige her. Hvor fanden blev der lyden? De skulle ramme, ikke? Rammer jeg lige ned i røven på ham? Ja, det gjorde jeg sgu. Skide godt. Nu skyder han på mig. No. Au. Kom nu. Cannons. Japs, vi nåede lige at skyde hen over bjergene. Skide godt. Jeg ved ikke, om jeg kan nå ramme ham, men lad os se. Åh, det tog lige lidt i røven på ham. 2800, nice. Nu er jeg så lige irriterende. Ej, du tabte visual. Jeg skal have visual på ham for helvede. Tornesol. Scoutplan, kan du så for helvede komme... Der er fighters der. Fighters er egentlig ikke det store problem for... De er ikke farlige for skibene. Prøv nu bare, de er helvedes farlige for så mange andre jo. Nej, de er egentlig ikke farlige for os. Prøv nu bare, de er sindssygt gode scouts jo. Sådan der, så kører vi igen. Så skal jeg bare lige se... Torpedo der... Så skal han bare satse på, at han holder kursen. Mine torpedoer her har en range på cirka 8 km, mener der. Så det var egentlig bare et lidt gæt på, hvor de skulle være her cirka. For at satse på, at han måske kommer tættere på. Det ligner det ikke, han gør, men man kunne jo håbe. Lorteskud. Det er også det. Han kan ikke se mine torpedoer lige nu. Altså, hvis du kigger rigtig godt efter på et skib, kan du se, når der bliver skudt torpedoer afsted. Men du kan ikke sådan sidde og holde øje med dem hele tiden. Det, jeg går ind efter lige nu, det er, at jeg smadrer hans motor. Han ligger stille og kan ligge og sejle rundt i sin egen sø. Skud kommer. Tager ham lige sådan noget der. Ja, fedt mand. Godt. Godt skud det der.
Torpedoen, de var klar om halvandet minut igen. Det er så også igen det, der kan man se. Der er ret lang reload time på torpedoerne. Så de dør højst synligt, før de rammer ham der, tror jeg. Nej, han er sgu kommet tættere på. Åh, oh, lige siger tager ham med torpedoen. Nej, de døde bare ikke lige, før de ramte ham. Kæft, hvor det gav det der, man. Typisk. Lad os prøve at skyde der. Prøv at han ligger og slinger helvede til lige nu. Det vil jo sikkert betyde, at han har smidt torpedoer i vandet. Det plejer som regel at betyde torpedoer, når du ligger og slinger på den måde, der han ligger og slinger på. Hits til deres 10.000. Jeg skal lige holde lidt op med at dreje så meget her. Det er præcis derfor, man skyder med AP. Så det er bare mig, der ramte helvede til sidste kamp. Så det igen, det handler også lige om lidt om, hvordan man lige rammer, selvfølgelig jo. Der er ikke samme random roll faktor, ligesom der er i World of Tanks for eksempel. Se, der er 7.000 på et par enkelte skud. Nu opstår næste problem, så, som I kan se lige nu. Det er, at når jeg dækker drejer, for eksempel, som jeg gør lige nu, så kan jeg ikke, min guns kan ikke følge med nogle gange. Det er noget, de så ikke rigtig gør her, fordi de ikke drejer så langt, men nogle gange så kan de slet ikke følge med. Og det er samtidig et ret stort problem faktisk, fordi du så kan ligge prøve at skåne ved et eller andet, du kan ikke, din guns kan simpelthen bare ikke dreje hurtigt nok rundt. Og der smadrer han i min bagtøj, skal vi se. Penetration, main turret, critical damage. Det er som en ene bagtøj, og den vælger jeg altså lige at repair. Fordi lige nu kan jeg kun skyde på ham med min røv, så... Jeg vil jævn gerne kunne skyde på ham med de to guns. Selvfølgelig er jeg chancen for også for, at han så sætter mig i branden ud eller et eller andet lige nu, hvilket han sikkert gør med mit held. Den rammer slet ikke sådan en bøs. Ej, du skal passe på, det kan jo være det en eller anden... Det kan være det en eller anden, man kan risikere at stå ind i igen en dag, jo. Det kan være, det er en danske, som næsten hedder Fellaini. Det jeg som regel gør, altså, nu kan jeg, har jeg ikke lige givet at gøre det i den her video her. Men det jeg tit ofte gør, når jeg ligger og skyder på et skib. Jeg skal lige tage ham igen. Det er, at jeg ligger og følger ham, altså for eksempel lige nu, som jeg gør lige nu her. Så skyder jeg kun én salve ad gangen. For at vente lige på at se, om de rammer eller ej, og så skyder jeg næste salve. Hvis det er, de rammer. Hvis jeg så rammer lige røven på dem, så rykker dem lidt frem, osv. osv. Jamen se, der ramte jeg ham faktisk igen der, med to skudene. Jeg kan godt tænke mig lige at have visuelt på ham. Det er irriterende, det der med scoutplane. Det er lidt irriterende med scoutplane, synes jeg, at de ligger og fjoller rundt oven i hovedet på en selv. Så ligesom min scoutplane, det ligger bare og fjoller rundt. Ja, det er noget pjat. Jeg vil tjekke det, eller der er lige hurtigt kort. Det vil sige, at der vil godt komme en salve lige om lidt. Jeg vender lige helt rundt her, og så følger jeg med ham der igen. Mr. Trax. Ja, vi skal egentlig bare ned igen. Han er ikke død derovre, kan jeg se. Så det... Til gengæld er han mindre liv end mig, og det er meget fornuftigt, kan man sige. For det er kun mig mod ham, der har lagt og fjollet rundt, så... Der var han sgu. Så cannons. Cannons heavy, ja. Nu kan man sige, nu han sejlet ind i kanten af mappet, det vil sige, at hans skib bare er stoppet, som det er lige nu. Det er derfor, jeg også bare skyder direkte på ham og ikke aimer foran eller noget. Hans skib bevæger sig en lille bitte smule, men det burde ikke betyde noget, og selvfølgelig betyder det for meget. Nu skal jeg så se, at jeg er gang med at dreje for meget, hvilket jeg ikke skal. Skyd min to forskel, ret lige lidt op. Så vil jeg lige få alle cannons ind på ham. Jeg skal altså lige have pillet ham bøssen ud nu. Nu bliver jeg sur. Åh, jeg skyder for højt lige nu. Problemet er, at jeg hellere vil have en sejler, så jeg kan ramme ham lige op i snuden, når vi tog noget. Der kommer bare skud efter ham der. Hvad fanden sker der for, at jeg skyder så højt? Hvad fanden går der galt lige nu? I så selv, hvordan jeg skyder lige før, og nogle gange så går det pisse godt, og kan ikke ramme en skid. Sådan der, fandme ja. Så vil se, nu skal jeg lige holde lidt øje med. Retter lidt op her, så ikke sejler ind i alt muligt. Der vil se, det er sådan, det ser ud, når skib det synger. Åh, oh, shit, torpedoer. Torps everywhere. Hard to port. Stop også lige skibet lidt. Skal bare lige have røven forbi den der. Åh, oh, det er close. Jesus Christ. Så er det næste levende billede. Den kalder jeg Cleveland hernede. Så bliver jeg drejet med alle mine cannons. Lad os sats på 8 sekunder, det må være cirka... Lad os prøve at sige... Der er sådan nogenlunde. Det er ikke rent, jeg skal have gæbt det der. Shit. Fuso. Fuso sejler det mig. Fuso! Don't shoot when you're being a bitch like this. Nu prøver jeg så lige at dreje til venstre for at prøve at få mit skib kringet rundt. Han er sikkert ikke opdaget en skid, det kunne lige ligne. Ja, nu døde han så også. Men det er sgu ikke undre mig, om han ikke opdaget en skid, inden de tosser der sidder og ikke opdager noget som helst overhovedet. Og det er virkelig irriterende nogle gange. Hvad fanden laver de to bagerskanonen? Kan I så komme i gang med at dreje her?
Jeg ved ikke, om jeg når at ramme ham med den der. Jeg kan bare prøve at smide lidt lort ud over ham lige nu. Så jeg tvivler altid, at jeg kunne ramme ham med noget af det her, men ja. Man kunne da håbe jo. Nu kan man se, nu er de så i gang med at gå ind og cap vores base, kan jeg lige sige. Fordi ja, vi andre sidder uopmærksomme. Nu kan vi se, nu begynder de at skyde efter mig også. De har cirka 13, nu skal de dreje ind. Så er der meget, meget fornuftig kurs. Lad os satse på ham der. Den kære Fusto! Det kan også være, om ikke han skal være, jeg misser måske, så rammer jeg Cleveland om bag, hvis jeg er heldig. Det kan godt lide, at de lige ved på chancen at kollidere med hinanden. Det ligner faktisk rigtig meget, de gamle der. Defended base. Det er godt det der. Det er godt det der. Tak, Cleveland. Tak, fordi du er en gorilla, der ikke kan holde øjnene åbne. At jeg har sådan en gorilla, der kan finde ud af at skyde en helt anden ting. Kom nu, cannons. Kom nu lige, hold kæft, hvor skyder jeg dårligt nu, hvad sker der? Ej, jeg tog ham en lille smule der. Nej, det blev, de der lander sikkert med i det hele. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud det her. Ja, de lander så lidt med dine ting. Jeg tror, vi skifter tight over til ham der åbner nu. Han har mindre liv. Se, hvor der er smager gap. Lad os lige holde om med skuden her. Dejligt. Det lander det skide godt hit, det der. Pisse godt, det der. Det er igen det, man handler om at skifte target. Netop, det er svært at decap, hvis jeg lægger mærke til det, faktisk nu ham her. Han blev ramt af mig der. Læg mærke til, hvor lidt der blev decapet på ham. Selvom han højst synligere mere cap end de andre her, fordi de er lagt blevet skudt på lige før. Så det er igen det, det er pikke svært at sidde og vurdere decap. Tænk, lad os lige prøve at smide lidt torpeder ud efter ham. Rammer højst synligere ikke, men det er et forsøg værd. Lidt scout plan ud også. Jamen ens fly, hvis de først blev beordret til noget, så bliver det også ved med at gøre det, selvom man er død. Så det er ikke det store problem at smide et fly ud, og så bare satse på, den går. Så kan jeg lige holde med, hvad jeg laver her. Se, kan vi lige... Godt det der! Krafthelvede, mand! Det var ham, der havde hele kappen. Der kan vi se. Der viste også bare, hvor meget kappen han egentlig havde der. Nu skal vi bare lige have ham der lortefuson herude. Lige nu heldigvis ikke, han er særlig god til at ramme. Faktisk en dårlig end mig. Sådan der, krafthelvede. Hvad fanden er den anden død derinde? Det tror jeg sgu den anden er. Nå, nu skal vi bare have ham her fuser nu. Det der, det var en ammo rack på ham derovre lige før Cleveland, eller fanden det var ting. Ah, han bremser og drejer alt muligt godt der. Ja, nu ligger han og prøver at lege slalom. Kongen Renen skal drift king over det hele andet. Problemet så også, hvordan han lige har gjort det, at han ikke har en skid at skulle skyde med mere lige nu. Han har kun hans frontkanner, så det kan stadig gøre rigtig ondt, skal lige siges. Men det er langt fra det samme, som hvis han havde fuldt batteri. Der kommer torpedoer der. Det er godt, jeg lige nåede at kigge lidt ud. Kom nu, cannons! Kan I lige skyde lidt? Bare en lille smule. Nej, det kan jeg ikke. Og torpedoerne... Selvfølgelig dør torpedoerne! Jesus Christ, hvad fanden deres carrier kommer også op nu? Jeg skal også sige, vi har næsten allerede tabt jo. Altså, det er kun mig og en anden tilbage, og jeg dør højst lige om 2 sekunder. Jeg håber på, at jeg kan nå for ham der med mig i købet. Skud der. Nu bliver så også nu er jeg i gang med at sejle ind i capsum, eller outline en ting. Som I ser her, jeg er i gang med at lægge at sejle ind, det koster mig desværre helvedes masse fart. Cannons! Jeg vil Amorak ham. Kom nu, lad mig nu Amorak ham bøssen. Godt hit. Kom nu. Hvad har han? 12.000. To gode salver tilbage. Det kan helt godt nok, det der. Jeg dør meget snart. Der er ikke meget gods tilbage. Ham her, der døde jeg. Men jeg nåede lige for smidt skud afsted, og det tabte vi på det der. Jeg var den sidste overlevende død. Der vil se, det er en udmærket match, at defeat, stadig 1100 XP, 2 kills, 13 gange defended base, 1 critical damage, 10 hits, 89 target hits. Det siger XP'en, hvad siger det? Ja. On a fucking bike, useless wanker team, altså kraftedme, mand. Jeg fik... Kan vi lige fortælle dem på XP også? Jeg havde fucking lagt lige der, der var 2 på modstanders hold, der var dårligere end mig, og de vandt. Fucking hell. Der blev også set i en kamp, var min AP selvslager 80.000 damage ud. Så det viser også igen, hvor meget damage vi egentlig snakker om her, i forhold til så mange andre tilfælde. Hvis for eksempel World of Tanks.
Men ja, jeg tænker egentlig, jeg tænker, vi cutter den her. Fordi, nej, faktisk en sidste ting, jeg lige kan tage, inden jeg glemmer det. Commanderen, han skills, der vil sige, de kan skills her. Du skal unlock hver tier for sig. Det vil sige, du skal have et skill i tieren ovenover for at få næste tier. Før du får, ja, hele vejen ned. Og det er egentlig den måde, det fungerer på. Relativt nemt. Du kan også transfer dem videre over til andre skibier, så det er meget smart. Men ja, det er i hvert fald det for den her episode. Jeg regner med helt sikkert at komme mere op, så ja, vi ses næste gang.